Det her er en video om fotosyntesen. Og fotosyntesen den fungerer på den måde, at der er grønkorn, der opsamler solenergi og CO2 og H2. Så smider den noget O2 væk, som er ilt, som vi bruger til at O2. Og så smider også en lille smule glukose ud ned i jorden, som bliver til stivelse. Og så går der også noget glukose fra grønkornene ind i selve bladet. Ja. Og så det var fotosyntesen, det der foregår nu. Og så går vi videre over og fortæller lidt om respirationen. Respirationen den foregår ved, at det glukose der, det går ud i grønkornene. Altså ind på bladet. Og så smider den så indsamler den O2 udefra. Og den smider CO2 væk fra bladet. Og så tager den H2, altså vand, ind i selve bladet fra mitokondriet. Det hjælper. Og det er det, som får bladet til at vokse, altså vand, som kommer ud i alle steder i planten. Og det sidste, vi tager her, det var så det, vi kalder respiration, og det første, det er det, vi kalder fotosyntese. Men hele det her, det er samlet bare fotosyntesen. Respirationen, den foregår den foregår både om dagen og om natten, og fotosyntesen, den foregår kun om dagen.